Michelle, lige mig lov. Det er gået teatret med lyset, som det er gået manden, der pludselig blev rig. Før var han en pæn og jævn mand. Nu er han blevet drivende forsimplet. Teatret er blevet forsimplet. Lyset er blevet forsimplet. PH-lampen hænger i alle dannede hjem og er sammen med ejerskabet af en Citroën en af de ting, der har den højeste statistiske sammenhæng med videregående uddannelse. Meninger. Den ariske race er et fantasiprodukt, men lad os alligevel skaffe os på dets vej. Paul? Mor? Åh, jeg har sådan en forfærdelig snue. Synes du, jeg skal tage en af de der stikpiller, du ved, jeg har? Nej, for fanden. Du tror, du skal tage morfin i tid og utide. Det skal du ikke. Syng den for mig. Ved du ikke nok? For jeg var ganske lille, der har jeg haft en drøm om at komme til at sidde til bords med alle landets klogeste mænd. Og være smuk og tavs. Og jeg kom til at sidde til bords med både Drachmann og Johannes V. Jensen og Georg Brandes og Gustav Wider og alle de andre. De var kloge, men jeg var hverken smuk eller tavs. Man binder os på mund og hånd. Men man kan ikke binde om, og ingen er fange, når tanken er fri. Jeg tror, de forstår den. Det var svært. Det var rigtig svært. Ja, det var svært. Man kunne ikke bare gøre, som man ville dengang. Og... Jeg tror bare, du skal prøve at stramme det lidt op. Fans oldemor her, det er fane med mig. Jeg har rejst, jeg har fløjet en helvedes vej. Og nu ser jeg, I sidder dernede og er svedt. Det er bare fordi, I kun tænker på et. Cigaretter, whisky og nøgne piger. Jeg ved godt, hvad der lurer i jeres fantasier.